Welcome to the video. Hej alle sammen. Hvis kanal er det her til? Det er til min kanal. Oh my god. Hej alle sammen. Stop. Vi skal ikke ødelægge videoen på grund af det til min kanal. Nej. Vi har Dennis. Vi har Amalie. Vi har Naja. Vi har mig. Så har vi Max. Vi skal i dag bevise, at familie Mønster har humor. Og Alexander... ikke. Og vinderen er... Alexander Husso. Okay, nej. Den her video, den kalder jeg for The Joker Challenge, okay? Det er jo bare et eller andet, vi lige har fundet på. Er jeg med i video? Ja. Yeah. Max! Nej, det er også der lige er meget. Der er et eller andet rødt, der blinker. Du har ikke strøm på. Nej, det betyder, at den filmer. Joker Challenge handler om, at vi skal få Amalie til at grine. Vi får point for, hver gang vi får Amalie til at grine. Hvem er sjovest i familiemønster? Det er jeg. Nej. Hallo, vi går i gang nu. Kameraet, det dør jo nu. Dør det? Ja. Det betyder, at det dør jo. Max, dit kamera dør. Jeg skal nu bare gøre dit det der. Kamera kan man ikke sætte strøm til, imens du er vildt med dig? Nej. Nej, så teknisk er vi ikke. Okay. Det blinker! Det blinker! Jeg skal nu bare... Amalie, du sidder der i fokus. Kom, folkens. Kom, alle folk. Amalie, du skal sørge for ikke at grine. Nej, jeg må ikke grine. Okay. Nå. Okay, vi begynder. Ja, jeg har fået point. Jeg har lavet et point, folkens. Yes. Det er så tydeligt. Hej, Amalie. Hej, Max. Amalie, hvorfor tager man ikke blomster med op i rundetårnet? Det ved jeg ikke. Man er bange for, at de springer ud. Ja, sådan. Giv mig lige 10 sekunder! Okay. Hvad sagde Jesus, da han satte sig ind i taxaen? Så ved jeg ikke. Så med i bunden! Nej, skat, det er ikke sjovt. Okay. Jeg grinte ikke! Point til mig! Runde 2! Nej, Amalie, lad nu være. Du kan godt grine, kom på. Hvad det? Lad mig en ting. Slid til det igen, Amalie. Okay, så en væv sidder på, på et værtshus. Spiller du kort? Kommer ind og spørger. Kommer der en mand ind og spørger? Nej, det er bare sådan, jeg føles var et væv. Bruh. Oh, nej, det er ikke en skid. Hvorfor gik hønen over? Hvorfor gik hønen over vejen? Det ved jeg ikke, skat. For at komme over på den anden side. Bruh. Okay, runde 3. Hvor mange sten har Einstein? Sten? Han har én. Einstein? Nej, det er ikke sjovt. Du er ikke sjov. Undskyld. Nej, det er ikke sjovt. Jeg ved det. Tusind tak, fordi I gad så med.
Vinderen blev Amalie! Ja, yeah. Det var ikke meningen, det skulle ske sådan. Så det vil sige, at der er faktisk ikke en sjov mønster. Du har stået en læsebord. What the fuck? Vi ses i min næste video. Husk at tjekke alle deres kanal ud. Amalie har en kanal, Dennis har en kanal, jeg har en kanal. Jeg har ikke nogen kanal. Max har en kanal, og Naja har en kanal. Der er link til alle. Der er link til alt nede i beskrivelsen. Hej hej!